Velkommen til dette lille kursus, der kigger på, hvordan vi kan lave forskellige juleaktiviteter på SkoleTube og SkoleBlogs. Og vi kigger i den næste håndfuld film på, hvordan man for eksempel kan lave en julekalender i programmer som TikiToki, i ThinkLink eller i Padlet. Så vi kommer lidt omkring de muligheder, du har for at lave nogle aktiviteter selv, til konkurrencer eller måske sammen med dine elever på klassen. Rigtig god fornøjelse og ho ho ho!